nøje med fra fredsbevægelsen i, hvad SF og Enhedslisten mener, fordi det er de partier, som vi i tidens løb har kunnet samarbejde med og hente opbakning til, og også har lavet mange gode bevægelser sammen med. Jeg er opvokset med et billede af Danmark som et lille fredselskende land, som igennem FN arbejdede for fred og udvikling. Et land, som var imod krig, imod racisme, imod atomvåben og imod oprustning. Det kan godt være, at der foregik noget bag kulissen, som almindelige danskere ikke skulle have at vide, men det var det billede, som jeg i min barndom fik af Danmark. Så fik vi så Schlüter-regeringen og Uffe Ellemann som udenrigsminister, så kunne vi så se, at ja, stadigvæk så de fleste politikere, og i hvert fald den bedste halvdel af dem, de var da imod atomvåben osv. Men den tid er forbi. Der er et billede nu, som er fuldstændig ændret. Danmark er kendt som et aggressivt og krigsførende og fremmedfjendsk land. De to væsentligste årsager til det, det er Dansk Folkepartis racisme, og så er den danske krigsdeltagelse. I medierne, der fremstilles det mest, som om det er Mohammed-tegningernes skyld, men jeg tror, at når Mohammed-tegningerne bliver så stort et problem, så var det sådan set bare et symptom på, at synet på Danmark var ændret i en negativ retning ude i verden. Der er også sket en anden ændring i Danmark. Frygten for terror er blevet en del af samfundet. Det er både krigenes og krigspropagandaens skyld. Før vi gik i krig, der var et terrorangreb på Danmark eller et angreb på en dansk ambassade i udlandet fuldstændig usandsynligt. I dag er det noget, man må regne med. Og det modsiger jo i den grad af det, at politikerne går ud og siger, at vi er i Afghanistan for at øge Danmarks sikkerhed. Vi har i den grad forringet Danmarks sikkerhed ved at være krigsførende. Men samtidig så er frygten og fjendebillederne jo en forudsætning for krigsdeltagelsen. Forud for hver eneste krig, helt tilbage til oldtiden, der er der gået en propagandafase, hvor man har tegnet et billede af nogle fjender, som vi skulle i den grad blive bange for at lære at hade. Og det er der også gået forud for Irak-krigen og forud for Afghanistan-krigen. Og det kommer der også til at ske forud for fremtidige krige. Og der er det vigtigt, at vi går ud og siger, nej, der er ikke nogen andre befolkningsgrupper. Der er ikke nogen regimer, der er så onde, så det er nødvendigt at påføre deres befolkning en krig. Tilsvarende, så kan man sige, at de eneste, som direkte vandt på Kurt Westergaards tegninger, og på, at de bliver genoptrykt osv., det er de islamiske fundamentalister rundt omkring i verden. Og på den måde, der kan man sige, at regeringen og Dansk Folkeparti på den ene side, og Osama bin Laden og Hizb ut-Tahrir og islamiske fundamentalister og sådan noget, er sådan en slags allierede. De skaber gensidigt de fjendebilleder, som de hver især lever af. Hvis vi så kigger på, hvad der ligger bag den her ændring, så er det styrende synspunkt i dansk udenrigspolitik og krigspolitik, det er, at Danmarks sikkerhed den bedst opnås ved at lægge sig så tæt op af USA som muligt. Det er nok også derfor, at vi så skal sende danske soldater til Afrika, når de bliver trukket ud af Afghanistan. Og man kunne godt være bange for, at det synspunkt, det er så rodfæstet, så det nu er blevet en forudsætning for at være et regeringsdueligt parti. Det giver et problem for os her i valgkampen. Afghanistan-krigen, den er på alle måder en tabersag. Det er den både i Afghanistan, men også i Danmark. Og derfor så vil regeringen ikke diskutere hverken Afghanistan eller krigspolitikken i valgkampen. Lars Løkke har også sagt på fjernsyn, det vil han ikke diskutere i valgkampen, han håber også, at de andre partier vil lade være med at diskutere. Og det er fordi Afghanistan-krigen kan blive lige så farlig for Lars Løkke, som Irak-krigen var det for Fogh. Fogh han valgte inden valget at trække soldaterne ud af Irak på en løgn om, at nu er der blevet fredeligt i Basra. Og vi havde i hvert fald en klar fornemmelse af, når han havde så travlt med det, så var det fordi, at han ikke
ville risikere et valg, hvor han kunne tabe på at få det bragt op. Lars Løkke, han lægger en anden strategi. Han forsøger at undgå diskussionen ved at skabe enighed med oppositionen om en tilbagetrækningsplan. Dermed så bliver kravet om at få soldaterne hjem jo neutraliseret, fordi det kan man sige, det er alle jo enige om. Hvis vi kan få spørgsmålet om krigspolitikken ind i valgkampen, så kan vi faktisk bidrage til, at vi får væltet regeringen, fordi de står i den grad med en tabersag. Men det kræver, hvis det skal kunne lykkes, at der er noget reelt at diskutere i valgkampen, at vi får drevet en kile ind imellem regeringen og oppositionen, at vi får oppositionen til at mene noget andet end regeringen om krigspolitikken. Og det tænker jeg, at der, hvor vi skal sætte ind for at ændre dansk politik. Altså, vi kræver ikke bare en ny regering. Vi kræver en ny politik, og for fredsbevægelsen helt naturligt mest på spørgsmålet om sikkerhed og krig. Altså, sådan som vi ser det, så kan og skal Danmark være med til at afhjælpe verdens nød og elendighed og flygtningsproblemer. To mislykkede krige, det må være nok. Så vi skal ikke med i den næste krig. Og vi skal ikke længere bruge militære midler. Og det er vigtigt, at vi kan få oppositionen til at sige det, for at bringe ind i valgkampen, at vi faktisk har en mulighed for afgørende at kunne øge danskernes tryghed og sikkerhedssituation. Og jeg tænker, at det må være også de kommende regeringspartiers opgaver, men det ud, men også Enhedslistens opgave at presse dem til det, og SF's opgave at drive den kommende regering til det. Så det tænker jeg, at I skal prøve at melde ud på og få det ind i valgkampen, fordi vi står med en vindersag. Vi skal kræve tropperne hjem nu. Det der med at gøre arbejdet færdigt, det handler jo kun om at sikre, at USA fortsat kan have baser i Afghanistan. Alt det der med demokrati og skoler og kvinderettigheder osv., det er for længst opgivet. Løkke har også skrevet, at det er jo naivt at tro, at det handler om, det er der aldrig, der gjorde. Vi skal selvfølgelig diskutere, hvordan gavner man Afghanistan. Det bliver en anden diskussion. Det bliver en diskussion om, hvad kan vi sætte igennem, når en gang vi så får presset amerikanerne til også at trække sig ud. Men vi skal have de danske tropper ud nu. Så skal vi lægge pres på amerikanerne. Vi skal stoppe krigen, og vi skal stille op med alt det, som vi snakker om med at hjælpe afghanerne. Og det får vi meget bedre mulighed for, når vi ikke er en krigsførende nation, og når vores nødhjælp ikke er en del af en militær strategi. Dernæst så skal vi i valgkampen vise, hvor dyrt militæret er. Og det er både krigene, oprustningen, flyene osv. Og vi skal kræve, at pengene bliver brugt til velfærd. Men jeg tænker, at centralt for at ændre dansk krigspolitik, som jeg mener skal være målet for fredsbevægelsen, der er det, at vi kan bringe ind i valgkamp, fordi regeringen står med en tabersag. Tak. Der er jo, efter min mening, uenighed mellem regeringen og oppositionen, forstået som SF, Socialdemokratiet, Radikale Venstre og Enhedslisten på den militaristiske udenrigspolitik. Og det betyder, at der i en ny regering vil være langt, langt større fokus på ikke-militære instrumenter i sikkerhedspolitikken, end tilfældet har været de sidste 9 år. Okay. Der er en forskel der, men det betyder jo ikke, at du af den grund kan regne med, at for eksempel et parti som Socialdemokratiet, der var med fra NATO's begyndelsen, har støttet NATO-politikken gennem alle årene, at har været et ekstremt forsvarsvenligt parti gennem alle årene, at det parti lige pludselig melder sig ind i din bevægelse. Nej. Nej, okay. Det er du også med på. Ja, godt, tak. Og det er ligesom det, vi også skal finde ud af. Hvad er muligheder? Jamen, derfor, som jeg sagde før, der forhandles i øjeblikket om en ny Helmand-plan.
Jeg håber på, at det bryder sammen i de forhandlinger. Fordi så har vi den front, som du omtaler der. Jeg har tænkt på, om vi skulle melde os ind i forhandlingen, forsøge på det, bare af den årsag, men det, så vil I jo kritisere os sønder os sammen, for at vi begynder at forhandle Afghanistan-strategien, ikke? Og det kunne vi heller ikke i øvrigt. Men jeg håber på, at vi forsøger at få lidt snor i Socialdemokraterne i den forhandlingsproces. Jeg ved ikke helt, hvad der sker hos Socialdemokraterne i øjeblikket. Jeg ved, at folk som Lykketoft og andre har været langt, langt mere skeptiske overfor Afghanistan-krigen, end eksempelvis Helle Thorning-Schmidt har været. Jeg ved heller ikke, hvor hårdt Dansk Folkeparti de vil spille deres kort. Fordi det, som har været interessant i den forligskreds, det er, at der i virkeligheden har været dyb uenighed omkring hele Afghanistan-indsatsen. Dansk Folkeparti, de vil have F-16 fly afsted, så meget isenkram som overhovedet muligt afsted, for at optrappe den militære indsats. Og taler med foragt i stemmen om alt, der har at gøre med civil bistand. Socialdemokraterne og de radikale har stået et andet sted, har forsøgt at nedtone. Det er derfor, der er kommet nogle besynderlige kompromiser ud af de der forskellige aftaler, der er lavet. Hvordan det ender med de der konflikter, der er der, det ved jeg faktisk ikke. Men der er også et lyspunkt, kan man sige. Altså nogle af de ting, jeg nævnte med Irak-krigens begyndelse, med fangesagen i Afghanistan og nogle af de andre ting, der er vi jo enige med Socialdemokratiet og de radikale om, at der skal laves en undersøgelse. Og selvom man kan sige, at vejen til et eller andet sted er brolagt af undersøgelser, ikke, så er jo ingen tvivl om, at her kommer nogle ting frem, som kan gavne vores sag. Og det er der altså enighed om, der kommer et beslutningsforslag, eller rettere sagt, der bliver iværksat umiddelbart efter regeringsskiftet. På uddannelsessteder er det helt anden åben debat i forhold til almindelige vælgere, i forhold til aviser og presse osv. Der tror jeg, det er smadret vigtigt at få mobiliseret SUF og SFU i nogle af de her ting på forhånd. Fordi det drejer sig ikke bare om stemmer, det er også langsigtet omkring ændring, og så må man nærmest sige tilbage til en mindre militaristisk politik. Jeg tror godt, at det kan blive til en del af valgkampen. I hvert fald kan I som partier i en valgkamp tage det frem i jeres præsentationsfilm og sådan noget. Så det ikke bare bliver nævnt med en enkelt sætning, men bliver en pæn procentdel af det hele, så kan resten godt handle om folkeskolen og om velfærden og sundhed og sådan noget. Men det er væsentligt. Jeg tror, det er vigtigt for vores valgtilslutning. Jeg synes, man skal da have en aktiv udenrigspolitik. Det skal bare ikke være en militaristisk udenrigspolitik, og det skal være en anden form for aktivitet end den aktivitet, der bliver ført lige i øjeblikket. Og der tænker jeg, hvad kan vi forvente os? Altså, hvilket råderum har vi først og fremmest i forhold til EU, i forhold til USA og i forhold til Socialdemokratiet og det radikale? Hvad kan vi forvente at få igennem, og hvad kan vi forvente, at SF i regeringen og Enhedslisten som oppositionsparti vil arbejde for? For eksempel i forhold til Palæstina, kan vi få en anden politik i forhold til Israel? Kan vi arbejde for en boykot eller reelle sanktioner mod Israel, eller en anerkendelse af Palæstina som en selvstændig stat, ligesom Norge lige har gjort med at få en palæstinensisk ambassade i Oslo. I forhold til EU's terrorlister, kan vi regne med at opgøre med dem og med den måde at drive politik på, hvor man stempler sine politiske modstandere som terrorister og bruger det både nationalt, men også internationalt som et udgangspunkt for politikken. Det kunne jeg godt tænke mig at have bedt for. Altså, hvor får vi lavet nogle forandringer? Vi får lavet sådan et initiativ til at få alternativ viden på det sikkerhedspolitiske område. Jeg har ikke spurgt tvivl om det. Naturligvis. Vi får ændringer på udviklingspolitikkens område. Også fordi S og SF ikke er med i den nye grundlag for dansk udviklingspolitik. Det giver nogle handlemuligheder på det område.
som jeg også tror kan bruges. Jeg tror også, vi får andre ambassader, hvor ikke vi får genetableret nogle ambassader i Sydamerika. Det vil jeg da håbe. Det er det mest spændende verdensdel, udviklingsmæssigt. Der skal vi da være, og ikke med rejsende ambassadører, som vi er i dag i de fleste lande. Så der kommer nogle ting, også på det her område, ingen skyld om det. Men den store hørtel, det bliver også forhold til undersøgelserne. Vi får jo nok ikke selve Afghanistan-krigen meget ind i en undersøgelse. Og det vil Socialdemokratiet sige, at det er en lovlig krig. Men Irak-krigen, som er åbenlyst ulovlig på alle videre kanter. Det er et af de vigtige afsæt for en ny regering og en ny opposition, der kommer til magten, og som Enhedslisten som støtteparti, må jo være at få en udredning af den utrolige højagtighed, der har været omkring krigen. Og jeg forstod også godt, at I snakkede om nogle undersøgelser osv. Eksperterne tilbage, eller spagsdommerne, hvis man skal bruge den teknologi tilbage til, hvad skal vi sige, en form for udredningsarbejde. Og jeg mener, det er enormt vigtigt. Det er godt, at man ikke kan få det på debatten og få det op på dagsordenen nu, men det må efter en magtovertagelse, og I vil bruge det ord magtovertagelse, fordi det er faktisk det, der skete ved hele paradigmeskiftet ved den forrige regering, med Anders Fogh regeringens magtovertagelse. Jeg vil nok sige, at som en meget vigtig del af det, der er hele militærpolitikken, der har været meget løgnagtighed i de her 10 år, der er gået. Jeg vil sige, at en af de værste ting, de værste forbrydelser, det er selvfølgelig Anders Foghs fundamentale løgnagtighed omkring hele krigsbegyndelsen, angrebskrigen fra det andet Danmark og USA i forhold til Irak-krigen. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at man får en udredning som afsæt for, at der skal en helt anden fredspolitik, og der vil nemlig et fredsministerium, ting, som gør, at vi skal til at tænke på en helt ny måde. Og jeg mener, det er afgørende, at en ny regering også lægger en ny sti på baggrund af en undersøgelseskommission, som kan gøre rede for, hvad er det, vi har været igennem de 10 år? De forfærdelige 10 år, vi har været igennem. Hvad der er sket med hensyn til vores militarisering? Og det skal så danne af baggrund for en dokumentation af, hvad er det, en fredspolitik, Frank, du var inde på det der med en succesliste for, hvor meget har vi med fredelige midler kunne få nogle skift i diktaturlande. Du nævner flere eksempler på det, man kan sige. Nogle af de ting må vi have nogen, og der må vi så bruge nogle eksperter til ligesom at kunne få den støtte og argumentation for, at vi skal dække en helt anden politik. Jeg mener, de ting må ligesom bindes sammen. Nu har vi haft 10 års forfærdelige erfaringer, politisk, militariseringsmæssigt osv., og det må være det, man tager afsæt i til en helt ny politik. Så man ligesom får også en dokumentation for, hvad er det, der virker, og hvad der ikke virker. Også i forhold til, at nu har vi haft militær, nu har vi måske ikke haft, vi har nogle ganske få institutioner og virksomheder, ja, F.P. Møller selvfølgelig også, der har haft glæde af deltagelsen i vores krig, både i Irak og måske også i Afghanistan. Jeg mener også, at vi har leveret til noget folkeafstemning i Afghanistan, hvor det er dansk firma, der stod bag de materialer, der blev anvendt. Man kan sige, at nogle af de ting må vi simpelthen også kunne sælge videre, at freden kan betale sig, og det er danske virksomheder, der kan gå ind måske og få en meget større del af en fredsdividende. Man kan også ligesom tænke den vej rundt, fordi militariseringen går så dybt, den går ned i vores sind, vores sprog, og den går også ned i, at dansk erhvervsliv sådan set har været lidt med på nogle leveringer. Det kan gøres på helt anden måde. Og det er interessant, hvad er det, der er sket i Danmark de sidste 10 år, som det her møde som spørger om. For der er jo også sket det, at hele den der dagsorden, der handler om krig imod anderledes tænkende, eller folk med brun hud, der kører uden cykel, de skal fandme sendes hjem til et eller andet sted, end der, hvor de bor. Eller social forebyggelse i et socialt belastet område, det er bare halal-hibberi. Der skal vi hellere rive husene ned og sætte noget mere politi på gaderne, lave visitationszoner og terrorlov og sådan noget. Altså, de ting hænger vel også sammen, og derfor skal vores politik vel også hænge sammen på det område. Altså, for nogle år siden, så blev man kaldt halal-hippie, når man troede på, at folk på flugt skulle have et sted at være, eller man troede på social forebyggelse og sådan noget, ikke? Men nu er man jo lige pludselig landsforræder, når man er imod krigen for eksempel, fordi vi har soldater, der er kommet såret og traumatiseret hjem, eller man er terrorist, hvis man gå ind for en anden udenrigspolitik og ikke gå ind for krigspolitik. Og det skal vi vel også formå at forklare bedre, at de her ting hænger sammen. Altså hele den der hadretorik og dæmmer os og krig mod hvem som helst, som, hvor vi kan score nogle billige stemmer hjemme, eller hvor, som USA er uenig med.
Og det ved jeg godt, det kræver jo tit lidt mere end 10 sekunder i en valgkamp, men altså derfor kan vi jo godt gøre os rigtig umage for at sætte sådan en dagsorden, der hænger sammen til daglig, og så forsøge at få den med i. Altså nu ved jeg ikke, hvorfor vi skal snakke så meget om lige de der 3 ugers valgkamp, for det handler mere om, hvorfor en dagsorden vi sætter nu i det arbejde, vi laver. Det handler ikke bare om valgkamp. Det er rigtigt nok, at der er en kobling, en sammenhæng mellem den kritiske udenrigspolitik og så den stemning, der er i øvrigt i befolkningen. Hvad der så forårsager hvad, det er så en anden diskussion. Det kan også være, at det er hadstemningen generelt, der forårsager den kritiske udenrigspolitik. Det ved vi ikke helt med. Men der er sammenhæng mellem det. Altså, at det her land er blevet et mere ubehageligt land at være i, og vi ude omkring i verden har fået en helt anden ry. Og det gælder den muslimske verden, men det gælder jo også generelt, at hvor man var stolt af at være dansker for en 30-40 år siden, så er man det jo ikke længere, når man kommer ud. Og derfor har hele den her periode med Foghs kulturkamp, Foghs ideologiske korstog, Mohammed-tegningerne og alt det der, som jo hænger sammen i virkeligheden, i et samlet billede, et samlet koncept om at føre politik. Og det skal vi efter min mening have gjort meget kraftigt op med. I forhold til, og også i forhold til for eksempel græsrodsbevægelser. Noget af det bedste, jeg har set fra dansk side, det var da jeg var i Kosovo for nogle år siden, hvor der er en dansker, der startede nogle såkaldte fodboldskoler. Han har også arbejdet i Bosnien og i Irak, har han også. Levinsen hedder han. Og da var det et projekt at få børn fra de forskellige etniske grupper, romaer, albanere, serber og andre etniske grupper, til at spille fodbold med og mod hinanden. Forældrene, de var imod det. De ville ikke have, at deres børn gik sammen med romaer eller sammen med serber og albanere. Men han fik det igen, således at man sådan på det folkelige plan fik skabt nogle nye måder at løse konflikter på, og fik fortalt de børn, at når man er serber, så er det ikke fordi, man skal opfatte alle albanere som tilbagestående individer og så videre. Ikke? Altså alle de der kulturelle ting, der er imellem mennesker, der tror jeg, man kan gøre meget, og der tror jeg også, man har styrker fra den side. Og der vil en ny regering lægge meget mere vægt på det. Jeg synes, noget af det mest sørgelige er, at man indskrænker dansk bistand til Afrika. Men det, at man går glip af en masse relationer i en del asiatiske og latinamerikanske lande, ikke kun et spørgsmål om den rent bistandsmæssige effekt, men det er også en masse andre relationer med viden, der kommer tilbage til Danmark, kulturelle relationer, input til universiteter osv., som er nødvendige i en verden i dag, og ikke bare overlade viden om, hvad der sker i Asien og Latinamerika til, hvad vi kan få fra USA for eksempel. Så ja, jeg håber virkelig, at det bliver et område, som man vil ændre meget på. Altså, der er ingen, der har noget mod regimeskift i Egypten, Tunesien. For USA er regimeskiftet et skift af hvert regime, som ikke ligesom giver amerikanske økonomiske interesser forrang. Det er hoveddefinitionen for demokrati i de fleste amerikanske diskussioner. Så derfor bruges regimeskift meget mere bredt i amerikansk udenrigspolitik, både militært, men også med en række civile midler. Det, som jo er en del af ny regeringspolitik, er jo, at udenrigsbistand skal sættes op. Og der vil vi jo presse på med, at det bliver så ambitiøst som overhovedet muligt. Og i den sammenhæng, der synes jeg, kan det godt være, at man skulle tage Latinamerika ind i højere grad. Altså, problemet er jo, at der er jo mange, der ønsker, især hos de borgerlige, der ønsker, at fattigdomskriteriet ikke længere skal være det primære. Ikke? At det bliver givet ud fra, at man skal bekæmpe terrorisme, ikke? Eller findes med at støtte krigsdeltagelser forskellige steder osv. Den debat har der jo været, og det er jeg sådan set ikke enig i, at vi skal acceptere som præmis. Så jeg synes stadigvæk, det er fattigdomskriterier. Jeg tror også, det er vigtigt, at man koncentrerer bistanden noget. Man ikke spreder det for meget. Danmark burde indbringe USA for FN's torturkomité. Det er der mulighed for i FN's konvention mod tortur,
Så en anden ting, det er, at jeg synes, at et beslutningsforslag om, at Danmark burde yde erstatning til den danske Guantanamo-fange, den er lidt mere tricky, fordi man kan spørge, om det er Danmark, der er skyldig i det. Men man må i hvert fald sige, at det tog meget lang tid med at få ham ud af Guantanamo. Jeg mener faktisk, der er grundlag for, også hvis man ser på de britiske retssager, der er kørt, men i et beslutningsforslag kan man jo godt stille om, at Danmark bør yde erstatning. Altså, vi vil jo gerne have, at det her kommer på dagsordenen. Altså, vi kæmper for det hver dag, Frank og jeg, i vores partier altså. Og derfor, det vi siger, at vi ikke vil kæmpe for det. Vi siger bare, at vi, altså al erfaring siger, at det er svært i en valgkamp. Og derfor kan man jo også, og det er også det, som andre siger her, alt er ikke bare valgkampe, det er også, hvad der sker til dagligt. Og derfor er det vigtigt, at vi er opmærksomme på, hvordan oppositionen kan formulere en ny udenrigspolitisk linje i en ny regering. Da NATO skulle vedtage det nye strategiske koncept på topmødet, der var Norge i front med hele debatten omkring de taktiske atomvåben i Europa, som Tyskland og Benelux-landene ville have fjernet. Norge støttede det, Danmark de holdt deres kæft. Dem vil de gå ind og så støtte de der initiativer, i procenten af de taktiske atomvåben, de fjernes fra europæisk jord. Og i forhold til de der forskellige former for nedrustningsinitiativer, så faktisk kører mange steder, i forhold til NPT-forhandlingerne, i forhold til andre forhandlinger i FN-regi. Og der er jeg ikke tvivl om, at der vil den nye regering kunne gøre meget, og også vil gøre meget, der er anderledes end det, som vi har set de sidste 9 år. Det der er jeres opgave for at kunne ændre den debatten i Danmark, og det gælder jo ikke kun Afghanistan, men det gælder også lidt den militaristiske udenrigspolitik, det er jo ved at være konkret. Jeg tror altså, man er nødt til at have nogle projekter kørende, og det er derfor, jeg nævnte det med flykøbet og nogle af de andre projekter. Jeg tror, man er nødt til at prøve at udvikle nogle kampagner, hvor man er meget konkret i sit krav, og hvor det så vil føre til et brud med den militaristiske udenrigspolitik. Jeg tror altså, er meget vigtigt, det er for Enhedslisten naturligvis, men er det jo også for fredsbevægelsen, hvordan man kan udvikle konkrete krav, som kan være med til at få folk til at tænke anderledes. Bare lige huske, at det er meget nemmere at få det vedtaget, hvis I kommer til regeringen og lader regeringen fremsætte det påklædende forslag. Så er det meget nemmere at få det vedtaget. Det er faktisk en af de ting, vi har drøftet i Enhedslisten, fordi det var helt tydeligt også fra nyårstiden. Det var nærmest helt umuligt at komme igennem det. Ja, Sådan er det. Og derfor er det faktisk en af de ting, vi har sat på dagsordenen, at vi ønsker, at en regering giver ære til den der æres bog. Altså det er meget vigtigt, for vi vil heller ikke forsvinde. Vel? Altså forsvinder vi jo bare, og bare støtteparti. Vi vil have lov at sige, at hvis vi kommer med en god idé, så får vi også æren for den gode idé. Og det fik vi jo også nogle gange i den gamle regering, altså i nyhjulstid. Der fik vi nogle gange. Tak til Holger og Frank, og vi kommer nok til at fortsætte den her debat.